lige fortælle, hvem du er? Ja. Så filmer vi derovre. Det vil jeg da gerne høre. Ja, goddag her. Jeg hedder Mads Palsvig. Og jeg hedder Bjerge. Bjerge, goddag. Jamen Bjerge, du er jo... Jeg kommer lige... Det er jo en af mine loyale og trofaste kunder her i Birkerød, og han er jo også en ganske almindelig borger, som har nogle bekymringer, som jeg kalder dem, eller nogle... Vi har nogle udfordringer i samfundet, ja. Og dem vil Bjerge gerne dele med os, sammen med Mads. Og jeg startede her i forretningen i 1975 og handlede med hans far. Jo. Og vi har haft igennem årene et rigtig godt samarbejde. Nu er jeg nok ikke sådan en særlig dressmand, men alligevel så har de jo tilpasset udvalget til mig. Og så går de jo tilbage til forrige århundrede og finder det frem. Mm. Men... Men hvad mener du? Hvad mener du om politikken nu her? Hvad mener du om ældrepolitikken og også sågar dine børnebørn og så videre? Ja, altså, jeg vil da sige det på den måde. Nu har jeg siden midten af 75 været her i Rudersdal Kommune og altid følt os rimelig og fornuftigt behandlet. Men jeg kan ligesom se, at visse grupper, måske særligt børn, men også vi ældre, vi bliver nok en lille smule tilsidesat for øjeblikket. Mm. Og så vidt jeg ligesom kan se, så er det nok, fordi man fokuserer mest på, hvad skal vi sige, de områder, som er nødvendige for at drive sådan en kommune. Det var sådan meget groft, hvad jeg vil sige om det. Men på vores vej, hvor jeg bor på Birkevej, der har vi, hvor mange børn vi har. 11 børn nu i alderen fra 12 til 6. Og så snakker de jo lidt om skoler og sådan noget. Og der må vi så indrømme, at vi er meget bekymret for, om man skulle begynde at nedlægge Toftevangskolen. Mm-hmm. Men håber da, at man kan finde økonomi til at bibeholde den. Ja. Jeg ser i hvert fald en stor trend i centralisering og nedlæggelse af små skoler og små sygehuse. Ja. Det er jo en af delene, de gør. Ja. De vil have alle mennesker ind og bo i store byer. Ja. Og væk fra lokalsamfundet. Og en af de ting, de gør, det er blandt andet, at man ikke kan få lån, hvis man bor i såkaldt det, de kalder udkants Danmark. Ja. Er det for noget at kalde noget udkants Danmark? Det er da dejligt at bo ude i naturen, ja. Ikke? Så det er en del af agendaen. Ja. De kalder det også agenda 21, ja. Jo. Så det står jo, nu blev det så lavet om til agenda 30, fordi noget det ikke til 2021. Men målet er jo at få så mange mennesker som muligt ind, og bo i så små lejligheder som muligt inde i byen. Ja, ja. Og det er derfor, når priserne stiger jo så meget, så folk har vidt lige ikke råd til andet end nogle ganske få kvadratmeter. Ja. Jeg læste også forleden, at det ikke er alene belastende transportmæssigt at komme til København, men det er lige stort et transport at komme væk, hvis du har arbejde i Nord, altså i Hillerød eller Helsinge eller Helsingør, så er der lige så meget belastning på den vej. Okay, det var ikke klar over. Ja. Så det er sådan gensidig. Ja. Så hvordan strukturen skal laves med transport, det er nok ikke sådan lige til. For det hjælper ikke bare at bygge motorvej og motorvej. For det fjerner ingen større problemer. Nej. Altså jeg mener også, at mange af de arbejdspladser, der er i dag, det er jo ikke reelle arbejdspladser. Mange af dem er jo kreeret. Det er jo papirflutteri, og det gælder både den offentlige og den private sektor. Altså vi har jo et hav af jurister, nu er jeg også selv kan jur, vi har et hav af jurister, som jeg dybest set kan se, de laver flere og flere regler. Ingen kan finde ud af dem. Ja. De kan ikke engang selv finde ud af dem. Altså en sagsbehandler, det er jo, der er jo ikke skyggen af chance for, at de kan have overskue 30.000 sider regler. Nej. Det kan ikke lade sig gøre. Så det er fuldstændig vilkårligt, hvilken behandling du får, når du skal have en service fra den offentlige sektor, fordi den person, du henvender dig til,
kan umuligt have styr på alle reglerne. Nej. Og det fungerede jo udmærket for 40 år siden, hvor man ikke havde alle de regler. Ja. Så jeg mener bestemt, det er et kæmpe tilbageskridt, og jeg mener, der er rigtig mange mennesker, der bruger deres tid på jamen det er en form for borgerløn. De har et job, hvor de sidder og flytter rundt på papirer. Ja. Og det er ikke spor produktivt, det er det altså. Nej. Ikke. Men der skulle være en forordning, der gjorde, at hvis man kom med nye love eller nye tiltag, så skulle man se på, hvilken der så gik ud. Ja. Men de bygger bare ovenpå hele tiden. Præcis. Og så sker der, altså, så er der sådan en dominoeffekt, og når du laver en ny lov, så rammer den måske 10 forskellige love og reguleringer et andet sted, som de er så i clinch med hinanden, ikke? Som det er skal lave om. Det er der også problemet. Ja. Og det mener vi altså også at by design, ikke? Vi går ind for meget mere decentralisering. Vi vil have tilbage til de 279 kommuner, og vi vil også have økonomisk aktivitet helt ud i de små sogn. Ja. Og hvis man så er, vi var jo engang et protestantisk land, det vil jeg postulere, at vi næsten ikke er mere, men så der er jo mange, der har svært ved det ord. Så kan man kalde det lokalsamfund, eller lokalråd. Jeg er ligeglad med, hvad det skal hedde, men det er bare, ideen er, at hvis nu man lægger nogle reelle arbejdspladser ud, helt ud i sognene, de 1750 sogn, så vil jeg gætte på, at der bliver mindre bureaukrati, fordi hvis du kender de der 30-40 medarbejdere, der sidder i sognet, som skal lave en eller anden form for offentlig service, så vil jeg gætte på, at de reelt vil være hjemmehjælpere, eller skolelærer, eller noget besøgsvenner, eller hvad det nu skal være. Og jeg vil gætte på, at der vil være et minimum af bureaukrati. Ja. Fordi det er jo folk, du kender. Du kan overskue, hvad det er. Hvad er opgaven, vi skal have løst? Ja. Men du kan ikke overskue det i de her store enheder. Du kan simpelthen ikke overskue det. Men der er jo også den, hvad skal vi sige, nye trend, at alle unge mennesker skal jo have studentereksamen. Mm. Og så måske videre, hvis de kan. Men vi burde nok uddanne flere håndværkere. Præcis. Det er næsten den der, vi har tabt. Mange af de traditioner, vi har, er tabt. Ja, ja. Og så tænk på landbruget, ikke? Vi har vel 6-98% af vores forfædre har vel været landmænd her i Danmark, når du ser på en almindelig dansker, ikke? Ja. Og hvad sker der nu? Det er jo kun 1% af befolkningen eller mindre, der arbejder i landbruget. Og det er fuldstændig nærmest som fabrikker nu, ikke? Og det er monokultur, altså der er én afgrøde lige så langt øjet rækker. Ja. Og det udpiner jorden, og det er meget af det bliver frasolgt nu til udenlandske investorer. Ja. Så det hele er et stort spørgsmål om penge, og tjene penge lige nu, for at kunne betale renten til bankerne og til dem, der har finansieret det. I stedet for, at man laver et landbrug, der er i et med naturens, hvis man kan kalde det det, altså hvor det er økologisk, det er biodynamisk, permakultur, altså hvor naturen arbejder med hinanden og kan få tid og mulighed for at restituere sig selv. Ja. Så får du også meget mere næring i maden. Vi kan også eksportere vores varer og handle varer til en meget bedre pris. Ja, ja. Men hvis der er mere næring i, så vil folk også give mere penge for det jo. Det er da rigtigt. Ja, selvfølgelig. Og ligesom, hvis man kunne ligesom skære lidt ned på de der kemikalier, man bruger. Ja, vi er totalt imod det. Ja. Fuldstændig imod pesticider. Fordi jeg ved ikke, om man kan producere 5 eller 2 eller 3% mere, men så få måske en ringere vare. Ja. Hvad ved vi, hvad der virker på kroppen om 10 år? Det vil jeg mene. Men det er jo så også en agenda, som vi er de eneste, der sådan ligesom tager op og stiller spørgsmålstegn ved. Altså hvis det er sådan, nu hørte jeg lige fra Holland, at der var halvdelen kronisk syge. Halvdelen af befolkningen er kronisk syg, defineret på den måde, at man har personer, der har en sygdom, som de er i lige nu, hvor udsigten er mere end 3 uger til, at de er kureret. Ja. Og der er det altså halvdelen, har jeg lige hørt. Er det virkelig halvdelen? Halvdelen. De er så syge, at havde vi været en bestanddel på et landbrug, så var vi blevet slået ned. Ej, ej. Alle sammen. Ja. Det er rigtigt. Det er skræmmende, ikke? Det må vi da sige. Ja, ikke? Så hvis vi, og vi minder meget om Holland, så hvis det er det samme i Danmark, så burde man jo stoppe op og sige, hør lige her, nu har vi altså skudt 150 milliarder kroner i sundhedsvæsenet om året i de sidste 50 år, og vi er kun blevet syre og syre, og måske skulle man stoppe op og så sige, hvordan har vi det egentlig? Det er da rigtigt. Ja. Og man kan jo sige det på den måde, at dem, der lever bedst i dag, det er vel dem, der producerer medicin. Ja. Ikke? De får i hvert fald godt betalt for deres arbejde. Piller og bum bum. Det gør de. Ja. Men det var hyggeligt at snakke med dig. I lige måde.
at vi har mange fælles interesser i hvert fald, kan man sige. Ellers er jeg ikke kommet her i forretningen. Nej, det er nok det.